Vidste du, at giraffen har støttestrømper på? Giraffen har verdens højeste blodtryk, og det giver altså nogle problemer. Det løser giraffen blandt andet ved at have rigtig tykke blodårer, men den har altså også støttestrømper på benene. Når vi går rundt, så er det faktisk vores benmuskler, der sørger for at trække blodet op fra benene og så op til vores hjerte og vores lunger. Når vi så sætter os ned i længere tid, det kan være, når vi er ude at flyve, eller hvis vi sidder længe på kontoret, så kan vi godt mærke, at vores ben begynder at svulme op. Og det er fordi, vores blodkar er altså ikke 100% tætte, så der bliver altså presset noget væske ud i det omkringliggende væv, og det er fordi, vores blodtryk det stiger ned i benene, når vi sidder stille. Det samme sker ikke for giraffen, fordi den har støttestrømper på. Og det kan man så se, at vi har et girafben her, og der kan man se, at huden den er rigtig, rigtig tyk. Og når de bliver født, så har de forholdsvis tynd hud, og så som de bliver større, så bliver huden i benene tykkere. Og så fungerer huden på giraffen, altså som støttestrømper. Den holder det her høje blodtryk i modskak, kan man godt sige. Den presser altså den anden vej, og så kan blodet altså nemmere blive presset op mod hjertet igen. Og det er altså fuldstændig samme funktion, som en støttestrømpe giver os mennesker.